hader at løbe, hvorfor? Det er fordi, man bliver træt i benene. Men prøv lige at se, vi skal helt derop. Ja, ikke også? Tror du ikke, det bliver lidt langt at gå? Nej. Det er, når solen lyser på det. Nu forstår jeg, hvordan det kan være et solur. Hvordan kan det så? Det er fordi, når solen vender, så går det over på en anden sådan. Så kommer der sådan en stråle over derpå. For eksempel, hvis den bliver lige. Jeg kunne godt tænke mig at se den.